En gang i dag, så har jeg fået fat på Peder Syvskolens multispiller. Hvad hedder du? Jeg hedder Rasmus. Hvorfor tror du, at jeg kalder dig en multispiller? Fordi jeg var markspiller omhåndagt. Hvordan er det? Hvordan? Forklar lige om det. Hver gang vi røg straffespark sidste to gange, var jeg røg på hul og begge gange, og har taget straffe, så vi går videre, og så er jeg også markspiller, angriber. Hvor har du stået i mål som før i tiden? Ja, i Brøndby og Fælde. Det gider du ikke mere, da? Nej. Hvor spiller du så henne i dag? Jeg spiller henne i Viby. Hvad så? Skal du møde sig i Jørgens skole? Ved du noget om dem? Jeg har spillet mod på engelsk spiller før i tiden, ellers kan jeg ikke noget til. Tror du, I kan slå dem? Selvfølgelig kan vi det. Held og lykke. Ja, tak.